Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg overvejer virkelig at starte den her video ud med at sige, jo, hvad så der peeps, mand? Men jeg er slet ikke, så overgiver jeg slet ikke. Der, jeg er meget mere nede på jorden, tror jeg faktisk, når jeg tænker over det. Kan godt være, at nogen lige så tænker, ah, du er lige krukket nok, du lige. Det er jo så også forskelligt fra mening til mening osv. Lad nu det ligge. Okay. Jeg vil i dag ud at køre. Der er forsamling i en forening, der hedder Galaxy for YouTubere. Og der tager jeg ned, og så skal vi generelt forsamle. Men på vejen, der samler jeg lige Kevin Pedersen op fra Fredericia. Så det vil faktisk sige, at vi skal ud og køre. Og turen går sydover, så sådan lidt østover. Og så lidt sydøst. Velkommen til. Jeg skal pakke køretøjet, så rulle introen. Så kører vi. Sådan. Køretøjet pakket. Og så er jeg på vej ud af døren også. Som du nok kan se, der var døren. Jeg skal plotte GPS'en på, så jeg kan finde til Fredericia, for jeg kender ikke adressen på banegården dernede. Jeg brugte Google i går og kiggede mig lidt omkring og fandt ud af, at det tog. Det vil nok tage mig 2 timer eller sådan noget. Så håber jeg på, at jeg kan få jer sat på over ved døren derovre, som vi plejer, når vi er ude i Tyr. Det er faktisk en rigtig dejlig behagelig vinkel, synes jeg. Godt. Lås døren. Og så ned efter Kevin Pedersen. Sådan der, Fredericia banegård. Lige derovre. Jeg holder og venter på Kevin Pedersen. Det er, hvad der foregår lige nu. Det er ikke det vilde. Han skal lige hen i luftmadrasse, så han er lige et eller andet sted. Jysk eller IKEA eller det. Kæresten kører vist forstå på det hele. Jeg troede, banegården det var pointen i, men to tog, mand. Det gør han ikke. Han er sådan en luksusdyr, så han har lige en kæreste, der ræser ham deroverfra. Så. Eller overfra Tønder, så. Herover til Fredericia. Må sige, jeg er lidt træt, lidt questet. Nu er turen ligesom ved at være halvvejs. Ligger med 124 ned af motorvejen. Og hvorfor det? Jo, fordi jeg troede, jeg var ved at være for sent på den. Dengang da jeg kørte hjemmefra, der satte den 48. Og som regel så plejer den at sluge en dels masse minutter ned af motorvejen. Fordi jeg kører med de 100. Jeg har så hentet fra 48 til 43. Ved at køre med de 124. Og hvis jeg ikke havde kørt 124, så tror jeg faktisk, jeg havde været her til tiden. Måske 1 minut, 2 minutter for sent på den. Jeg ved det ikke. Det er jo svært at sådan ligesom gøre op. Men herfra, så hedder det 100 resten af vejen. For der er ingen grund til at bare kaste alt det brændstof ud af vinduet, bare fordi, at man skal derned til Svendborg. Det lader vi lige være med. Venter på Kevin Pedersen. Kommer Kevin Pedersen på et eller andet tidspunkt, så ved jeg ikke lige, om vi skal flytte jer, eller om I kan blive sene, eller om vi skal have om bag i, eller hvor det nu sker. Så det må vi lige, det ser vi lige på. Der var et eller andet, jeg gerne ville sige, men det fik jeg ikke sagt. Så er det nok ikke vigtigt. Jo, solen, vejret. Det startede sindssygt lækkert vejr oppe i mig. Nu kigger jeg rundt her. Der er så lige kommet lidt skyfri der, ikke også? Men på vejen herned, der mødte jeg regnvejr, jeg mødte skyer. Det var faktisk rigtig, rigtig trist. Jo længere jeg kom ned her, jo mere trist der blev det. Nu ser det ud til at lyse op hernede også. Det er lidt lækkert. Lidt lækkert. Jeg håber ikke, det bliver sådan en voldsom varm dag, hvor vi skal være en masse mennesker samlet. Masse, nu siger jeg masse, det er jo ikke fordi vi er 76 mennesker. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så kommer der nok en. Kommer mig, der kommer Kevin, der kommer Thomas, der kommer Svante. Formoder jeg stærkt, at Svantebringer kommer. Og Kian og Nils. Så det er 6 mennesker, sådan, som jeg har hørt, der kommer, der stiller op. Har jeg den talt mig selv med? Nej, det har jeg nok ikke. Så det er 7 mennesker. Nå, vi venter på Kevin Pedersen. Jeg ved ikke, om I kan se mig herovre, men der sidder en lige her, og det er Kevin Pedersen. Jeg er faktisk ikke klar over, hvordan vinklen den er, men jeg har bare ladet jer sidde, og så flytter jeg på et eller andet tidspunkt. Men Kevin Pedersen er der kommet ind i køretøjet, så nu kører vi mod Svendborg. 100? Ja, Svendborg. 100? Ej, ja, vi kører 100 km i timen mod Svendborg. Ses nede ved Thomas, tænker jeg. Så I er fri for at have den her close-up feeling her med Kevin Pedersen, og han så lige kan have noget private time. Så, det kan være, min mandpad, den fylder hele billedet måske. You never know, you never know. Godt, jamen vi ruller. God tur til os. Tak skal I have. Thank you.
så er vi delen fly med lige landen her. 100. 100, siger han. Han siger bare hele tiden 100. Der er et eller andet galt med ham at sige de 100. Jeg tror, det er fordi, han fik 100 kroner. Ikke af mig. Af en anden. 100. Vi er lige landet hernede på, foran adressen. Og så vil vi simpelthen gøre os klar til at fise op. Vi har lige nogle små ting, der skal ud af køretøjet, og så er det det. Ja, buddy. Så det vil jeg ikke have dem ud i. Okay, vi skal se, om der er åben. Er der det? Nej, der er der ikke, så vi skal ringe på op til anden sal. Bor Thomas på anden sal alene? Sådan husker jeg det, ikke? Der står godt nok Thomas Carlsen anden sal. Det er meget spændende. Det forventer han ikke. Han går sikkert helt i panik nu. Svante? Ja, goddag Svante. Det er Brian her. Hej Brian. Dags. Kan du åbne for jer? Ja, takker. Så er vi tydeligvis ikke den første, for jeg havde forventet en, der hed Thomas Carlsen, og ikke en, der hed Svante Brink. Det er jo lige godt pokkes. Åh, sikkert en fredelig opgang at gå i. Dengang jeg var knægt, der var sådan en med rumklang, fordi der ikke var noget akustisk til at tage imod det der. Det har man simpelthen sat op her. Ej, hvor fedt. Går op i lyd. Det gør det også selv i en opgang. For en forskel, det gør. Undskyld mit sprog. Ingen band på kanalen, I ved det godt. Aloha! Nej. Drikkevarer og en blæse, og han har lavet om på stuen, kan jeg se. Har man tøj på? Ja. Selvfølgelig har han tøj på. Thomas har ikke tøj på endnu. Bum, Carl. Vi er kommet op i Thomas' lejlighed, og heroppe, der har han simpelthen et fantastisk lager af drukvarer. Alkohol alibitum, eller angmas. Ej, det er nok mere angmas, fordi på den tidspunkt, så løber man tør, og så er der ikke alibitum længere. Og så vil jeg lige vise faktisk, jeg kom jo ind, og så optog jeg jo lige herren der, der står ved at røre is sammen. Jeg troede faktisk, han var ved at lave estragon eller sådan noget. Og så er der bare mere alkohol her. Sådan. Og hvad tror I, han støtter? Det lokale bryggeri? Det tænker jeg også. Men det der, det var is til ismaskinen, det kommer lige her. Og det er Svante Brink, der står for det. Tak skal du have, Svante. Og det her, det er Thomas, han står simpelthen for at drikke varerne, og han står og fylder køleskabet op, og kan ikke finde mere plads. Så han er ved at løbe tør. Men så skal jeg vise ham, hvordan man pakker ting for sigerne. En tur i Føtex, så lærer man faktisk at pakke enormt godt, især i plastikposer. Så hvis han har en plastikpose, der skal ind i køleskabet, skal nok få den pakket frem. Vi er fire pt, og det vil sige, så vi har en, der står herude på terrassen og hygger sig der. Og vinker helt vildt, og det er ham, jeg har kørt med. Ham har du så også set ganske kort, jeg samler over i Fredericia. Og så venter vi på Kian og Nils. Er der flere, der har planer om at komme? Ikke som udgangspunkt, nej. Godt, det bliver simpelthen seks mennesker herovre. Det bliver helt fantastisk. Og ellers så bliver det enormt stille. Det er spændende at se, hvad det bliver til. Det må I vente og se, ligesom jeg også må vente. Jamen, jeg ved godt, det kan være svært. Jamen, jeg ved det godt. Du har skrevet det i din titel. Det ved jeg ikke. Kevin, de sidder og snakker. Jeg er sulten. Har ikke noget at spise. Det er så surt at være mig. Så slapper jeg af igen. Jeg vil bare lige pive lidt til jer, så I var klar over, at jeg var sulten. Og der tog åbenbart mad. Det vidste jeg ikke engang. Er du sulten, Brian? Jeg er bare sulten. Kan man bare starte den? Jeg stod jo tidligere op i morges. Jeg stod op klokken 6 for at køre til Fredericia for at hente den der over. Det kan I selvfølgelig ikke se. Men det, Kevin, han sidder lige der. Hvis du nu holdt kameraet i stedet for, at du havde monteret den fast, så kunne du jo aldrig have vist det. Det kunne jeg godt have gjort, men det havde jeg ikke lyst til. Jeg kan bare gøre sådan her. Og så får jeg lige en wild warn igen. Ja, det er Kevin, og det er Thomas. Og så har vi Svend. Ej, det var ikke det. Fordi jeg troede, han var, noget hurtigere. Så havde jeg jo glad. Det der længere tid. Så. Den hænger... Jamen, lad ham heller ikke hænge. Altså, jeg kom derover til ham. Ja. Jeg kom derover til ham. Det er det vigtigste. Det gjorde du. Jeg lå ham ikke hænge. Ikke, altså, men det var fordi, den lige pludselig... Men det kunne gøre det, at jeg tyde, og bare lade mig hænge bare på den. Ja. Nej, det var simpelthen fordi, at twistningen her, den gik ind og bremsede. Så det var derfor. Men det er teknisk snak. Det gider I slet ikke bekymre. I skal se, hvad Thomas har. Nu ved vi jo alle sammen... Jeg er sådan en mærkelig mand, når det kommer til kamera og linser og objektiver og sådan noget. Og synes, det hele er bare fedt og sådan noget. Den her har jeg ikke vist jer nemlig, men det her, det er Thomas'. Hvad siger jeg? Det er der, du spiller støj nærmest. Ja, ikke? Prøv at se, hvis man så vender den om, ikke?
Total syret, mand. Den skal jeg prøve at se. Det bliver sådan et fiskeøje-agtigt noget. Det bliver mega skægt. Jeg prøver at se, om jeg ikke kan tage nogle billeder med den, og så vil jeg så lige prøve at øve mig lidt med den imens, fordi så kan vi bruge den til Kevin Pedersens musikvideo. Den blev jeg ikke lavet sidste gang, jeg var nede ved Kevin. Så men om fem uger, folk. Så prøver vi igen. Vi er optimister. Hoptimister. Ja. Cool. Ja, yeah, sådan har jeg også. Bare meget større med Dannebrog-flag og sådan noget. Jeg er lidt sejere end alle de andre. Og så har jeg også en, så har jeg også en med brumbas. Det hedder ikke sejere, det hedder ældre. Lyt ikke til Svendene, han er mærkelig. Vi er simpelthen blevet fuldtallige. Seks personer samlet. Og der har vi simpelthen lige Nil og Børge, han sidder og vinker helt vildt. Og så har vi Svante, og så har vi herren, der hele tiden har været her. Yes, og så har vi Thomas, hvilket er lejligheden, vi låner. Og så har vi Kian Games derovre, han sidder lige og vinker. Og det var så godt, han vinkede også. Så nu er vi fuldtallige, og det er bare lækkert. Så snakker nogen om, at der skal komme noget mad på bordet på et eller andet tidspunkt, og så skal vi snakke om noget forening, og så tror jeg vist bare, vi tager hjem. Cirka. Lige for at svare på et spørgsmål. Men lige for at svare på et spørgsmål. Yes, hvad så? Nej, det var så Niels, han spurgte, om den havde en udmærket mikrofon. Har den så en udmærket mikrofon? Den her? Ja, den der. Den der? Nå, den der. Nå, hans kamera. Det er der Sony her, han står lige der. Gemmer sig om bag øl. Fordi det her er ikke slotsreklame. Ikke sponsorer! Godt, så er det på plads. Nej, jeg har bare sådan et eller andet med, altså dyr, der er proppet op i deres egen tarm, det er jeg ikke så vild med. Han kan ikke lide pølser. Han kan ikke lide pølser. Der er noget galt med ham. Vi skal lige kigge til pølserne, det har jeg fået som opgave. Lad os lige kigge til pølser. De er faktisk overdone, dem her. Og så har man valgt at putte farve på dem, for at gøre dem mere interessante. Jeg kan ikke rulle den der. Sådan der. Hvad vejer jeg op, og hvad vejer ned? Det er fuld. Jeg ved det ikke. Det finder vi ud af, når pølsen lige siger pop. Altså, der står 0 der, hvor den slukker. Hvor er det pludselig? Ja. Jeg tror, jeg dræber de der grisebasser, der ligger herinde. Dø, svin, dø! Det må man vel godt sige. Det må... Thomas er bange for, at han får en klage fra sin nabo på grund af mærkelige adfærd ude på terrassen. Tag en lagt på terrassen. Nej, den er en tag. Ude på den der. Ude på det der udhæng, der er på hans lejlighed. Lige præcis. Udhængen, der er på lejligheden. Der får han reklager fra til mod. Ej, nok ikke til. Posteflask! Flaskepost! Brevdu. Så er der! Brevdu. Nå. Thomas er altså allerede opgivende ud. Man kan godt få lidt under. Og kun lidt. Godt, Thomas? Nej. Ikke så meget. Kun lidt. Nej. Det bliver en lang dag. Han glæder sig allerede til fodbold og bajer. Det kan man godt se på. Hund i hund! Det er genialt, det der! Det er så genialt! Sikkert han gennemføret! Pølse. Se, han sprænger hele vejen igennem. Nej, han skyder! Nej, han venter! Og den falder! Over på min tilværende. Sikkert mål. Nå, jamen klokke også, jeg har været mange af dem, ikke? det er lang vej til Barbados. Ja, jeg har... Så skal der være møde, så må I ikke være med længere. Sådan, folk, hvis vi har fået tømt fadene, og grillen er slukket, så er der er ingen, der kommer til... Og vi mangler en masse... Så jeg står og lyver.
Sorry. Det er så godt. Han er for klog, og derfor er han formand. Og hvis jeg var bagklog, så var jeg bagmand. Men det er så mig. Det er ja, jeg elsker at være bagklog. Det er noget af det nemmeste, fordi så kan man altid komme og sige, det vidste jeg da godt. Nu skal vi udenfor have lidt frisk luft, og så har jeg planlagt en masse gode idéer. Men Thomas skal også lige have mulighed for at rydde op. Hvad har du at sige til dit forsvar? Sige, at jeg synes godt, at den nye medlem af bestyrelsen kunne rydde op, men altså... Ja, den nye, det er jo... Kevin, det er ny. Ja, det er næstformand, det er den nye næstformand. Jeg er Sten A. som næstformand, og Svante er stadig formand. Og Kevin, han er den der. Og Thomas, der står her, han stadig kan se os som altid, som politi. Han har altid styr på pengeren, fordi han godt lide penge. Altså, vi ved det jo sådan set ikke endnu, hvem der er hvad. Jo. Nej. Jo, prøv at se. Nej, fordi... Jeg ser! Det er sgu ikke sikkert. Arh, nu står han bare der og pyler helt vildt for Max. Jeg stiller op som formand. Det de siger, ikke også? Det er været ævel. Vi har fået noget at spise, det lukker godt i maven. Vi har fået noget at drikke, det lukker godt i maven. Fået en mega lang møge. Og så har vi fået nogle nye titler. Nej, to gamle titler og en ny. Og så er jeg stået af som næstformand. Så det er, som det skal være. Nu skal vi ned og så lave noget build-teaming. Ikke? Så jeg tænkte bare måske, at vi tager nøglerne med. Hvorfor står de kamera åbent igen? Han kan godt lige optage ingenting. Det hedder ja-kommunikation. Og det allerførste, det går egentlig bare ud på, at de skal sige nej til hinanden. Det vil sige, at de skal skiftevis komme med en idé. Det vil sige, at Brian siger, jamen, jeg synes, vi skal vlogge mere på Galaxy. Yeah. Og alt du så skal gøre, Kevin, det er bare, du skal sige nej. Og så bagefter, så skal du komme med en idé, og så skal Brian sige nej. Okay. Og det samme også herovre med jer. Har I forstået det? Nej, jeg skal sige ja. På det hele tiden. Så bare kom på en idé, og alt den anden skal gøre, er det nu bare at sige nej. Så det har I. Værsgo. Så skal vi bare sige noget, og så sige nej. Ja, den anden... Du skal... Jeg kan godt lide dig, nej. Jamen, lige præcis. Bare er det helt mærkeligt? Jeg synes, Supernova skal afholdes. Og der skal komme nogle... Ja, og der skal komme nogle rigtig fede værter! Ja, og... Det skal være Sebastian Sørensen. Ja, og han skal gøre det iført et lyserød tyldskørt med flamingoer dansende på scenen. Ja, og jeg synes, jeg skal stå og jonglere med skumfiduser imens. Så ved I det! Brian, så er det din tur. Sebastian Sørensen. Jeg skal starte en ting her, og det er sådan Svante, der har fundet på den her tovlige idé. Han kalder det teambuilding. Jeg skal finde på noget, og nu skal jeg så bare have den til at køre. Sådan en eller anden navn. Der skal være kortere til månen. Ja, og kortere til... længere til solen. Ja, og vi vil i Galaxy bygge en stor lasso, der kan hive til månen. Ja, jeg vil bare gerne have et sommerhus der. Ja, og nu er vi også en galaxy i galaxy. En galaxy i en galaxy. Kan det ikke? Prøv lige se bordet. Thomas, Gud, ham selv, har ryddet op. Og hvordan gjorde han det? Han gjorde sådan her. Nemlig. Så var det væk. Ja. Så er han løn bag. Hvorfor er hele bordet her så stadig væk? Ja, det er fordi, da jeg er Gud, så kan jeg vælge, hvilke ting, der skal væk. Så derfor så... 50% skulle væk. Jeg synes, vi kan komme tilbage på sporet. Tilbage på sporet? Der er ikke, altså, det kan godt være, at jeg er tog, men der er ikke nogen togskinner heroppe. Har du mistet? Bum. Blokke. Blokke. Og så er det det. Okay, godt. Hej. Yes. Ja, men jeg skal lige komme altid herovre. Dem der, de går ikke. Den der går. Og den der, den går. Hej. Okay. Så det siger, det er... Hej, det kamera. Ja, hej, det kamera. Og det er Kieran Games, og det var simpelthen lige... Niels Barke. Sådan ser det ud af naturen, de tuber. Så det er det gamle GoPro. Det her, det er det nye. Jeg skal høre om her tilfredse kunder. Smagte ordentligt. Ja, det gjorde det. Eller skulle man bare sige nej.
får også lige, han kan også lige få lov til at vende lov her. Se hvor glad han er. Han smiler. Det er godt at se. Så det er de to første mænd, vi sender ud af porten. Hey så. Godt nytår. Så er der salt og surcreme og løg. Ja, hvor hyggeligt. Vi er fire tilbage heroppe, og det er formanden, bagmanden og dørmanden. Der mangler en. Nå, det er gæsten. Kasseren. Nå, nej, kasseren, det er den navn. Ja. Det formanden, bagmanden, dørmanden, og siger. Okay, han har faktisk fundet... Nå, vi har fået uddelegeret titler, det er fedt. Og Thomas han har lige været i køkkenet og hentet det der sur creme med løg og salt med chips. Og vi ser bare her i hyggeligt. Thomas, så står der og hygger sig. Ja. Lige i vinden. Måsen i vinden. Ja. Så hvis han lige slipper en vind, så fiser den vej. Bogstaveligt talt, så fiser den vej. Der sker ikke så meget. Jeg er ikke på vej hjem endnu. Fordi nu skal lige have nogle jips. Det har jeg glemt mig til. Jeg så jo poseren lå derude. Så jeg skal da smage. Det skal jeg da. Thomas og Svante er i køkken her kort tid før jeg tænker, at jeg dribler. Svante og Thomas i køkken kort tid før jeg dribler. Just in case I kunne høre det om på den anden side, fordi jeg har ikke sat... jeg skulle måske sætte min liminære mic i. Nå. Anyways. Det ser sådan her ud, de skal have noget rigtig lækker at spise. Okay, Thomas har stået sådan her, æder æg. Fair nok, Thomas. Og smør. Det har lagt smør. Æg og smør, det er Thomas' livret. Ja. Fair nok. Og så lige skylles ned med en bajer. Ja. Og Svend, han står og laver dem her fantastiske nogle her. Meget koncentreret. Jamen, det må man sige. Det er ren Michelin. Michelin. Hvor skal det hen? Det skal ud på grillen! Det bliver så godt. Velbekomme de her. Så tror jeg faktisk, jeg er den, der er ved at overveje at drible hjem af. Du dribler ligesom Eriksen? Nej, for jeg kan ikke fodbold, nej. Så fodboldrelaterede jokes fiser lige hen overhovedet på mig, desværre. Michael Laudrup! Brian Laudrup! Smeichel! Du laver kickback-finden. Ej, skal vi lige have den, Svente? Den der Brian ikke brød sig om. Ly. Jeg kan se, at du står og tænker lyden inde i dig selv lige nu. Jeg står og tænker, hvad for den lyd, der han ikke kan lide? Ja, hvad er det for en lyd, jeg ikke kan lide på min video? Er det den lyd, du tænker på? Ja! Så fik Svante lige æren af den. Det tog ham noget tid om at komme i tanke om, men han skulle bare have sådan set have åbent munden, mens han stod og tænkte. Det havde været mega smart, hvis han havde gjort det, men det gjorde han ikke. 19% tilbage på batteri. Det går også lidt stærkt lige i øjeblikket, men det er også uægte batteri deri. Køb altid original batterier. Ja, det troede jeg faktisk, at jeg gjorde, fordi jeg bestilte den sammen med en anden ting. Og da den så kom, så var det en original, så bliver man sådan lidt... Men det er bedre end ingenting. Så det er sådan et alternativ batteri, man bruger i sidste øjeblik, eller sådan prøver til at starte med. Eller... Det ved jeg. Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, det her det er sådan noget... Som min datter, hun har sagt. Det gør, da vi bare ud i det der. Det gør hun altså i sin video. Hun er mærkelig. Jeg er en mærkelig datter. Hey, skulle du køre mig lige hurtigt, Emil? Jeg kører lige dig hurtigt. Jeg har også en bil, så jeg kan også køre dig hurtigt. Kan du også køre ham hurtigt? Jeg kan også køre ham hurtigt. Hvor langt kan man hurtigt? Svante kører dig hurtigt. Før nu. Kom. Svante, du får lige... Ja, du får, du får krammer. Ja. Så ser det ud bagfra. Gå ind og se på videoen. Vi ses, Brian. Vi ses. Så ser det ud bagfra. Så skal du ind og se det på videoen. Yes. Thomas, vil du have en? Ja, så er det god. Så ser det ud bagfra. Vi har valgt og overladt dig. Og så tænker jeg også, at der er fodbold hjemme lidt. See ya, people! See ya, take care, cheers, bye bye. Adios, amigos. Moin. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Take care, sis. Bye. Sis.
Så er jeg stort set næsten hjemme. Klokken den er 8:50. Så det er sådan cirka 3 gode timers kørsel frem og tilbage. Og det har bare slugt mit brændstof i dag, for det blæser en pelikan. Jeg er lige landet i garagen. Klokken den er 20:54. Så det er små, godt 3 timer, jeg har kørt. Og det har blæst som pelikan udenfor, så det har bare slugt i mit brændstofforbrug. Så det er helt grotesk vanvittigt, faktisk. Det havde jeg ikke regnet med, men sådan er det jo. Jeg tror et eller andet sted, jeg vil lukke den her, for der er egentlig ikke mere andet, jeg går indenfor. Og så tænker jeg, at det var en video for i dag. Jeg tror, jeg holder ja. Kan jeg holde den kort? Hvis vi nu leger den kort, det er et godt sted at starte. Så prøver jeg lige at finde en jæber. Sådan en skal jeg bruge. Jeg skal bruge den her. Skal vi se. Jeg stiller mig der. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det er ikke for gjort. Jeg lyder lidt snottet, men det er fordi, jeg tror, jeg kører med vinduerne åbent i bussen. Og så tror jeg, det er fordi, at der er aircondition og alt det her halløj her. Og man er ikke helt sund og rask, fordi man kører med vinduerne åbent. Det ved jeg godt. Og det er også rigtig, rigtig dumt. Og det er jo så det, jeg finder ud af nu her. Ikke? Så jeg retter rundt og... gør det her ulækre noget med at trække snotten baglands, som om det skulle hjælpe, fordi det løber jo fremad igen. Hvad var det? Peger næsen? Nemlig. Vi ses senere. Eller ned efter Kevin Pedersen. Ja. Ned efter Kevin Pedersen. Ja, håndtegnet noget. Skal vi lige se, om vi undgår nummerpladen ved at gøre sådan her. Og så ellers bare holde den her næse, og den der. Nej. Det var ellers, vi kan lave det. Nå. Saxispark. Og det er jo det. Okay, kom. Moin! Eller, nej. Jeg tror, det er... Jupper. Den løb batteri tør for død. Lige som jeg skulle til at optage det sidste. Så kom man hjem, og så var så skille skidtet af. Uoriginal batteri, det var det, jeg sagde tidligere. Jeg synes faktisk, den lå en pæn stak med at dø, den her. Ja, det ved jeg ikke. Den er jo sådan set holdt siden klokken 6 i morges. Så det er måske heller ikke rigtig korrekt at sige det. Men det gik stærkt fra 50% og så ned til 19. 29, 19, 18, og så døde den her kort tid, før jeg var hjemme. Det ved jeg ikke. Det har den anden sådan set oppresteret, inden jeg købte flere batterier. Inden jeg skaffede mig flere batterier. Så man skal måske ikke brokke sig. Og så bare sige, det er jo egentlig godt klart, at det er sådan et dårligt batteri. I don't know. Nå. Yep. Jeg vil gå ind, bare spise, og tror jeg vil gå i seng. Nu lyser det også gået ud herinde, så det er da helt oplagt at lige få det gjort.